Det lykkedes desværre ikke Sebastian at få en investering til solcreme med minusfaktor i denne omgang. Den næste deltager er dog overbevist om, at han vil få en investering med hjem fra hulen. Han har udviklet en reform, der vil revolutionere den danske folkeskole. Kære elever, jeg står her i dag for at præsentere noget helt specielt for jer. Jeg har taget verdens bedste folkeskole med til jer. Folkeskolereformen. Det danske folkeskolesystem er i krise. Men jeg har løsningen. 1. Børnene skal gå meget længere tid i skole. Det er nærmest sådan en heldags skole. Og 2. Børnene har ansvar for egen læring. Altså det er slut med at se lærerne som en faglig autoritet. Og 3. Folkeskolen skal styres ud fra 215 kompetencemål. Så bliver de unge sgu kloge. Tak til jer. Tak for det. Ja, hov, undskyld, du skal lige have den her, inden du må sige noget, ellers så ender alt det her i total kaos. Altså, kommer de til at trives bedre med den nye, moderne folkeskole? Altså, vi har kørt enkelte test på få skoler, og det viser, at børnene ikke er helt så glade. Ja, undskyld, altså, jeg synes, det lyder... Undskyld, altså, jeg bliver nødt til at bede dig om at respektere verdensmålsbolden, hvis du skal sige noget. Den der? Ja, ja. Ja, altså, 215 kompetencemål. Altså, hvad er det overhovedet et kompetencemål? Det kan eksempelvis være kompetencer som at være kreativ, eller formidlingsdygtig, eller kan formulere sig selvstændigt i internationale kulturmøder. Og så 213 andre fede kompetencer. Det er jo det rene nonsens, det du står og siger. Det vigtigste er vel ikke alle mulige kompetencer, men at man får styr på sådan de helt grundlæggende færdigheder i folkeskolen, er det? Altså, slap nu af, lektor Flomme, altså. Altså, jeg synes bare, det lyder da enormt stressende for børn, at de skal leve op til over 200 mærkelige abstrakte mål, i stedet for at fokusere på at lære noget. Altså, for mig at se, så kan det der projekt aldrig blive til noget. Det er altså virkelig svært at se en fremtid i det. Kunne man ikke justere din model? Din idé, sådan at man giver mere frihed til de enkelte skoler, og egentlig også sådan grundlæggende siger, okay, vi tror på, vi har tillid til, at lærerne kan finde ud af at undervise. Tillid til lærerne? Nej, altså, vi skal væk fra den tankegang. Hvordan skal børnene... Altså, undskyld, nu gider jeg simpelthen ikke sige det mere. Altså, I skal have bolden, hvis I skal sige noget. Hvordan kan børnene have tid og overskud til lektier, hvis de skal gå i skole en hel dag? Jamen, der indfører vi selvfølgelig konceptet obligatorisk lektiecafé. Og hvad så, hvis de ikke har lektier for? Jamen, så skal de blive alligevel. Altså, det kan jo være, at deres klassekammerater har brug for hjælp, og det er jo sundt for børnene at lære, at verden, den centrerer ikke rundt om dem. Ej, ved du hvad, det er ikke holdbart i længden. Jeg er ude. Jeg er så heller ikke begejstret for ideen. Har du ikke en eller anden kanin, du kan hive op af hatten, eller så er jeg altså ude. Har du Facebook? Ja. Og NemID. Fantastisk. Vi har taget den gode samtale fra Facebook og kombineret den med brugervenligheden fra NemID. Vi kalder det Aula, og det er her, man kan kommunikere med lærerne og alle de andre forældre døgnet rundt. Hvad siger I så? Det er for meget, det der. Jeg er ude. Jeg er ude. Dine egne børn, går de i den der folkeskole? Altså de går i privatskole. Men det er fordi alle deres venner går der, så det er lidt noget andet. Ja. Jamen altså, jeg elsker privatskoler, det er ikke det. Men du har jo alligevel frækheden, så kommer jeg og sige, at vi skal alle sammen investere i din folkeskole, men den er ikke god nok til dine børn, de skal på privatskole. Altså, jeg er ude. Okay, prøv at høre. I ved ikke, hvad I går glip af. Lorteskole. Kom lige med den der hippie ting. Du glemte bolden!